Jamen, det er en lidt atypisk en, den her. Normalt så har vi vores foderpladser, og der tager vi den beskydning, vi kan der. Det her, det er en borger, som har kontaktet os, har ind i et par gange før givet os et præg om morhunden, og de har været valid alle gangene, og har også kastet et par morhunde af sig. Hun ringer nu og fortæller, at jeg har en morhund til at gå på min græsplæne. Og det er, vi er 3 dage tilbage i tiden, og jeg kører ned og kigger til hende, og kan se på det foto, hun har taget ud igennem sit køkkenvindue, at der er ikke nogen tvivl om, at det er morhund, og at det er en voksen morhund. Et lidt svært sted, en have, som er omgrænset af en rapsmark, hvor morhunden gerne vil søge ud nu, og en nærliggende skov lige ved siden af. Jeg vejleder hende i og prøver lige at smide lidt hundepiller på græsplænen. Og der går, jeg når ikke hjem de der 11 kilometer før, så ringer hun, så siger hun, at nu går der en voksen ud på min græsplæne, og den har en valp med. I aftes, der var der 2 voksne, og der var 5 valpe ude at gå på græsplænen. De var der i en time. Vi har haft lidt tanker på, hvordan kan vi komme omkring det her. Fældefangst vil være en lille smule langsommelig, og jeg tror, resultatet ikke vil være helt det, vi ønsker. Vi vil rigtig gerne i aften med 3 skytter prøve, om vi kan komme til at skyde de 2 voksne. Nu ved vi, at valpene, de har kendskab til foderpladsen, og så ser vi muligheden i at få skudt de voksne, og at valpene efterfølgende bare kommer på pladsen og spiser fortsat, og så skulle vores fælder, som er på stedet, og der vil blive opsat nogle flere, gerne tage resten af kulden. Det er ønskescenariet. Men det er det forsøg, at gå ud på i aften. Det er og se, om vi kan få fat i de voksne. Der er nogle naboer i området, dem har vi i dag haft kontakt til fysisk, og de er bekendtgjort med, hvad vi vil her i aften, og der kan komme lidt skyderi rundt om det her hus. Og alle var begejstret over, at der var nogen, der ville gøre noget ved det, og sagde også samstemmende, har vi dem her, dem ser vi, har vi jo aldrig set. Nej, og det er lige typisk det billede, der er. Folk, de ser dem ikke, og tror ikke, de har. Det vi gør nu, det er, at vi havde jo håbet på, at vi kunne tage begge de voksne, og så de næste par dage tage resten af valpene. Men vi har set 8 dyr på stedet, 6 valpe, 2 voksne, og vi står i en situation, hvor vi har nedlagt hannen og 3 af valpene, så vi har faktisk fået 4 morhunde på det enkelt raid her. Og det kan vi kun være svært tilfreds med. For mig er der ikke nogen tvivl om, at fælderne, og at borgeren fortsat er opmærksom. Fortæl os, hvad sker der i dagligdagen? Hvornår kommer de og spiser igen? Jeg er ikke i tvivl om, at de skal nok komme og spise her igen. Men de bliver lidt sværere næste gang. Det vi har, det er, at vi har skudt en han, som er fuldstændig størrelsesvarende til årstiden. Ikke ret stor. Mange vil måske forveksle den med at være en valp. Men de er, for nogle af dens vedkommende, ikke større på nuværende tidspunkt end det her. Det her er en han. Vi har skudt 3 af kuldet, hvor den her er en tæve, og det her, det er en han, og det her er en han. Den lille dame her ville jo på samme tid til næste år have genereret omkring 11 nye morhunde. Så den lille uskyldige fætter her, der er alt mulig grund til at tage den med helt ned fra den størrelse. Ellers så får vi aldrig nogensinde styr på det her.